cykle nogle timer. Så skal vi løbe lidt. Så skal vi stå på ski lidt. Så skal vi ned i vandet. Med nogle krokodiller. Og jeg skal det er værst at starte med det, så Bjørn er ikke. Nej, det skal vi ikke. Det skal vi slutte med. Der er go. Hvad laver vi her? Venter på, at du er klar. Ryser? Nej, det gør vi ikke endnu. Er det koldt? Nej, det er det faktisk ikke. Jeg føler, jeg har det rigtig tøj på. Jeg har det lige ekstra lag på. Tror I stadig på projektet? Vi kommer til Solskinsøen Bornholm. Det er mest spændende at se spor derude, om vi kan få dækkene igennem. Men vi har mountainbike-dæk med til. Adventure bike. Det er fantastisk. Nej! Fuck! Yes. Det er godt. Kom så, Niels. Det er interessant at cykle her på Bornholm. Det er fantastisk. Nej, du skal bagover og kravle. Men det er fantastisk. Jeg tror, vi har cyklet 500 meter ud af de første par kilometer. Snemanden kommer her. Der er afskyelige snemand sidder fast. You can do it! Yeah, I can do it! Hvad så, Bjørn? Hvad har du at sige? Det er faktisk ret varmt på Bornholm. Ja? Jeg vil bare sige, at jeg vil skove og løbe hammertrail triathlon. Lad være med at sætte for meget tøj på. Ja? Det kan man godt komme til. Så får man det for varmt. Er det til at cykle? Vi har lige været oppe ad en stor bakke. Altså, det er nok en god idé at have nogle brede dæk på. Men ellers så går det fint nok. Ja? Der er lige nogle enkelte steder, man skal trække cyklen. Ellers så er det bare at give den gas. Så er bare trække det. Super. Kom så, læg dig lige nu. Ej, jeg skal nok op. Hvad skal din krokodil med dig? Kom så. Løbe, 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 løbe. Løbe, Bjørn. Kom så, Bjørn. Nej, du skal bare løbe.
Jeg skal nok tage dit lort. Det er sygt, det her. Kom så, løb. Det er sygt! Helt lige ned. Det er sygt! Bjørn, det er den forkerte vej. Nå, hvad vil du? Det ved jeg ikke, hvad skal vi? Du skal kælke. Vi skal kælke derhen. Du kører bare. Klar? Yes. Sådan, all the way. Hey. Har du varmt nu? Er det varmt? Nu er vi klar. Nu er vi klar. Amma. Jens, hvordan har du fået den ekstreme smidighed? Det er vedvarende yogaøvelser og stræk. Er det også noget, dine medarbejdere de gør i arbejdstiden? Ja, vi er jo så. Next. Fleksibel firma. Yes! Vi befinder os lidt nord for Var. Her har vi Niels Skov Madsen. Sidste omgang kører ind i mig. Hvad laver vi, Niels? Bakke. Har jeg fået stav med? Og herude. Sidste omgang har vi trailstandard. En ny type. Det er skøjter. Står på ski og man må godt gå på ski. Og vi befinder os i et stenbrud her. Jeg ved ikke, om man kan se noget. Det kan man ikke. Jeg rører lige lidt her. Det sner.